hedder Morten Ekvist, og jeg driver Ekvist Landbrug her på Østerhornum i Støring. Og det, vi er etableret i 1994. Vi har svineproduktion, ejer omkring 600 hektar jord, hvor vi har en fjerdedel med kartofler. Vi har haft kartofler i mange år, som jeg er opvokset med. Og så er vi de senere år begyndt at have frøavl også, hvor vi laver basisfrø til DLF. Faldet er en optum faldt lige præcis på den model, fordi at vi har en optum i forvejen. Og vi var sådan lige lidt i beknep for traktor, synes vi. Det har været essentielt for os, at traktoren både er stor og lille, som en optum er. Den er stor til at kan tage de middelstore opgaver. Og den er ikke for stor, det vil sige, at den er ikke for klodset at komme rundt med. Oplevelsen med den nye traktor er jo helt ny nu, og den er knap nok blevet testet endnu. Men vi er stadigvæk ved at lære det. Den nye optum har nogle nye styresystemer, som man lige skal lære at bruge. Og der er altid noget indkøring med det, men efterhånden som vi lærer de nye styresystemer at kende, så er det faktisk nemmere. Den her nye model har nogle specielle ting, som vi er særlig glade for, og det kommer lidt an på, hvilke chauffører der er der. De unge mennesker, vi har ansat, de er især glade for lydsystemet. Subwooferen, det er helt elementært omkring varmesædet, kølesædet osv. Det vi kigger på os som ejere, det er jo også noget med hensyn til økonomi, hvad vi kan have på den og hvad vores driftsomkostning er på den. Så samlet set, så synes vi, at valget af en Optum er et godt bud på den gode traktor. Jeg synes, komforten her i den nye Optum er helt anderledes end den gamle Optum. Ikke fordi, at jeg vil klage over den gamle Optum, men den nye Optum er betydeligt bedre. Meget mere støjsvag og har en helt anden betjening. Vi har to farveskærme, og vi har farver i de enkelte knapper. Så selv om aftenen, så er det nemt at finde. Vi har lynbetjeninger til mange forvalgte funktioner, som du senere selv kan forvælge, hvordan du gør det. Både her i bunden og også op her i de joystick her. Det nye armlæn er rigtig godt. Vi har mange funktioner i. Knapperne har vi her med lys i. Vi har vores lift her, frontlift og den bagliften her. Og så har vi genvejstasterne her. Og vi har kamera for og bag på vores skærm. Og derudover har vi en fin farveskærm op foran. Den her traktor er udstyret med MyCase IH. Og det betyder jo, at hvis vi har nogle problemer, det kan være enten med GPS-problemer eller andre tekniske problemer, jamen så kan vi faktisk kontakte værkstedet. De logger ind på skærmen og kan se problemerne, vi har, og afhjælper dem ved at guide os igennem skærmen. Når vi har dem i telefonen, og så de følger med på skærmen, så løser vi mange af de små tekniske problemer, som der er på sådan nogle tekniske traktorer her. Lige med det samme. Case-maskiner, der har vi en teleskoplæsser, og vi har en majtasker. Og så har vi fire traktorer. En Puma, to Optumer og en Steiger. Grunden til, at vi har mange case-maskiner, det er jo fordi, at Case SD Kærsgaard i Frejlev ligger meget, meget tæt herpå, så valget på dem er naturligt for os. Vi har tidligere kørt et andet mærke, og der, det var vi egentlig også godt tilfreds med. Men efterhånden så fik vi jo testet lidt og smagt lidt på Case, og så har det simpelthen bare bid for bid gnavet ind på vores beholdning af traktorer. Når vi kigger efter en ny traktor, så er det vigtigste for os at kigge på, hvilke service der bliver tilbudt rundt omkring. Og vi er gudsbenået af nogle rigtig, rigtig gode servicefolk her i området, som stiller her tidligt og sent. Og faktisk nogle gange på hjem fra arbejde kigger forbi, bare for at se, om alt kører optimalt. Helt uopfordret. Så servicen er helt optimal for os.